Danmark. Et skandinavisk land, der primært består af tre store øer og omkring 400 små øer. Det er et land kendt for sin frihed, men også husket som landet med karikaturkrisen. Det er vikingernes land. Det er et smukt land med 250.000 muslimske indbyggere. Tyrker i Danmark har siden 1960 været den største indvandrergruppe, der er kommet til Danmark for at opfylde behovet for arbejdskraft i landet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Det er en generation af mennesker, der har dedikeret omkring 25 år af deres liv frem til 1985 til dette land uden særlig støtte og uden en ordentlig organisering. Camiler yoktu. Böyle küçük yerlerde. Ondan sonra bu bayram namazlarını kiliselerde kılıyorduk. Dansk-Tyrkisk İslamisk Stiftelse var en beskeden stiftelse, som blev etableret i 1985 i København i et lille toværelseskontor med henblik på at opfylde de muslimske tyrkiske gæstearbejderes religiøse behov. Bir yer aldık caminin dibinde. Sonra doğru pek elverişli olmadı. Ükübetli oldu. Çok sıkıntı çektik. Westerbogade'de bir yer aldık. Oraya da devam ettik. Ondan sonra da burayı işte aldık. Stiftelsen lige efter den blev grundlagt. At etablere moskéer og kulturforeninger for de tyrkiske gæstearbejdere, der bor i de forskellige byer i Danmark, og samle disse foreninger under stiftelsens regi. I dag er antallet af deltagere til fredagsbønnen og helligdagsbønnen nået 21.000 mennesker, mens dette tal var 13.000 for 4 år siden. Bizim vakfı kurduğumuzda burada bir tane görevli imamımız yoktu. Abdullah Özbey diye bir hocamız vardı burada. Stiftelsen har i øjeblikket 30 ansatte imamer. Alle imamer har en teologisk uddannelse. 14 af dem har kandidatgrad, og 3 af dem har doktorgrad. At etablere en begravelsesfond, der har til formål at yde begravelseshjælp. Birinin çocuğu vefat etmiş, ona para toplamışlar. Fonden har på nuværende tidspunkt over 32.000 aktive medlemmer, og den årlige kontingent er på kun ca. 120 kroner. Cenaze fonumuz 2012 yılında yaptığımız bir yazılım değişikliğiyle tamamen online hale getirilir. At arrangere kulturelle aktiviteter og møder samt fejring af helligdage i de etablerede foreninger og nyerhvervede moskébygninger. At sørge for, at mennesker i alle aldre, herunder børn, unge og de voksne, får mulighed for at lære at læse Koranen og få grundlæggende viden om islam af vores imamer. I øjeblikket deltager ca. 2.500 mennesker om året i disse kurser. At sørge for at hjælpe de personer, der skal rejse til Hajj og Umrah fra Danmark, organiseret af Direktoratet for Religiøse Anliggender i Tyrkiet. Når vi ser på den administrative struktur. Stiftelsen har en bestyrelse, der udvælger sine 7 medlemmer til generalforsamling, som mødes hvert andet år. Bestyrelsen fordeler opgaverne imellem sig og udpeger også bestyrelsesformand. Liste over de tidligere formænd for stiftelsen. Stiftelsens grundlægger i 1985 og første formand frem til 1987 er Mehmet Kutaş. Derefter har følgende personer i følgende rækkefølge været formænd for stiftelsen for årene 1987 til 2010. Hasan Uysal, Mehmet Pamuk, Seyfettin Yazıcı, Mehmet Emin Bayar og İsmail Başaran. Siden 2011 har lektor Ahmet Onay været formand for Dansk-Tyrkisk Islamisk Stiftelse. Stiftelsen har yderligere følgende organer knyttet: Tilsynsråd, Samråd, Kvinderåd og Ungdomsråd. Stiftelsen, der er en paraplyorganisation, har i 2014 32 moské- og kulturforeninger i Danmark. Stiftelsen har ejendomsretten til 29 af moskébygningerne. Stiftelsens aktiviteter i de seneste år. Stiftelsen har i sit arbejde siden 2011 lagt vægt på religiøse aktiviteter med socialt og kulturelt indhold. Den lægger primært vægt på integrationsarbejde for sine medlemmer. Til det formål, at kvinderne er mere involveret i religiøse og sociale aktiviteter. I denne sammenhæng opfordrer stiftelsen til, at der bliver etableret kvinderåd i samlede foreninger.
For første gang siden 2011 har kvinderne fået aktive ledelsesposter, og stiftelsen støtter op omkring dette initiativ. For at hæve uddannelsesniveauet bliver især de unge tilskyndet til at tage en uddannelse. Det gøres via informationsmøderne og når imamerne prædiker. Desuden opfordres de voksne til at tage faglige kurser. Projekter, som stiftelsen har lagt stort vægt på, især i de sidste 4 år. Ombygningsprojekter i moskéerne for kvinderne. I de første købte moskéer var rummene fordelt således. Bederum, plads til ritualafvaskning, aktivitetsrum og klasseværelse. Kun i nogle få moskéer var der bederum og rum til sociale aktiviteter for kvinder. Derudover har der ikke været mere end 1 eller 2 moskéer, der har haft bederum og rum til sociale aktiviteter for både piger, drenge, unge, ældre og handicappede. For at dække behovet lancerede man i 2011 ombygningsprojektet i moskéerne for kvinderne. Der blev købt 7 store bygninger i Aarhus, Køge, Horsens, Ringsted, Silkeborg, Albertslund og Ikast. I de nye bygninger blev der lavet renoveringsarbejde, hvor der blev lavet bede- og aktivitetsrum for kvinderne, de unge, børnene og de ældre. Og for første gang i 2013 har stiftelsen været ansvarlig for opførelsen af en moské fra bunden. Og i 2014 blev der holdt åbningsceremoni for moskéen, der har beliggenhed i Hedehusene. Tillykke med jeres moské, Hayirli Olsson. Data 1. Dansk-tyrkisk familierådgivning og støtteprojektet. Formålet med projektet. At styrke lyksaligheden i familien, og skulle der være problemer, i så fald støtte familiemedlemmerne med at håndtere disse problemer. I 2012 og 2013 deltog i alt 2670 herboende personer, der stammer fra Tyrkiet, i 5 ugers projektseminarier, der blev holdt i 13 forskellige byer. 359 personer har modtaget individuel rådgivning fra deres projektansvarlige, Kvinderåd og Ungdomsrådprojektet. Siden 2011 har vi stået i spidsen for, at der blev etableret kvinderåd og ungdomsråd i samtlige moskéer. Kvinderne er blevet opfordret til at blive mere involveret i det religiøse liv, samt i de sociale og kulturelle aktiviteter. Og således bliver der hvert år afholdt hundredvis af programmer i moskéerne. Gennem seminarier er de unge blevet tilskyndet til at tage kurser og uddannelse. Der er blevet arrangeret støtteundervisning og indlandske og udlandske kulturelle rejser. I mere risikable områder er de unge blevet gjort opmærksom på, at de skal passe på med ekstremistiske grupper og bandemiljøer. Oversættelsesprojektet er Koran på dansk og referencebøger. Koran på dansk er oversat og kontrolleret af en kommission bestående af 5 medlemmer, hvor arbejdet har stået på i 3 år. Biz burada Kur'an-ı Kerim'in bir bütün olarak Danca'ya çevirisini olmadığını gördük ve bu boşluğu doldurmak için Kur'an-ı Kerim'in Danca meali projesini başlattık. 2011 yılı başlarında başladığımız bu çalışmayı da şu anda neticelendirdik. Uzun soluklu bir çalışma oldu. Gecemiz, gündüzümüz, hafta sonlarımız gerçekten bazen oldu. Böyle bir hocamla bazı akşamlar böyle çalışıyoruz, eve gidiyoruz. Beynimizde o arkasında, başımızın böyle arkasında çalışıyor. Bazen oluyor saat 3'te, gecenin 3'ünde uyanıyorsunuz. Diyordum hocam buldum o kelimeyi, yani o doğru kelime, aradığımız kelime buydu. Yani öyle bir şey. Her zaman aklımızın bir köşesinde o şey yapıyor, devam ediyor çalışma. Bismillahirrahmanirrahim. Jeg har stået for den første korrekturlæsning, kan man sige, efter at Sheikh Ahmed og Dr. Abdullah har lavet selve grundoversættelsen, så har jeg så siddet med mit kendskab til arabisk og taler arabisk. Så jeg har fået lov at være med i den fase af det. Når jeg vil være med, så er det jo fordi for mig er alt, hvad der kan være med til at så at sige, gøre islam mere tilgængeligt. Både for danske muslimer, men også for det danske samfund som helhed, gør islams tekster og forståelse og mening og så videre mere tilgængeligt. Det synes jeg er meget, meget vigtigt. Ja, nu kender jeg jo i forvejen nogle af de tidligere oversættelser, de mere uautoriserede oversættelser, så det er jo ikke helt nyt for mig at læse i Koranen på dansk, men jeg hilser det meget velkommen, at der nu er en mere autoriseret oversættelse på dansk. Det giver et godt grundlag for vores videre dialog med hinanden. Det er første gang, at Koranen er oversat af muslimer.
Koranen på dansk vil hjælpe muslimerne i Danmark, og især børn og unge, der er født og opvokset i Danmark, og danskere med at lære om islam fra dens grundkilde. Gebyr for ophavsretten for bogen Koranen på dansk er doneret til stiftelsen af oversætteren Abdullah Şimşek og Ahmet Onay. Bu uzun zamandır hazırlanan önemli bir projeydi. Malum Danimarka'da geçtiğimiz yıllarda karikatür kriziyle İslamiyet'e karşı olumsuz bir dönem yaşanmıştı. Bunun giderilmesine yönelik önemli bir adım teşkil ettiğini düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'in Danca çevirisinin yapılması ve bunun basımının sağlanarak dinimizin esaslarının kutsal kitabımızdan öğrenilmesi imkanının verilmesi çok önemli bir adım olmuştur. Vi er stadigvæk i gang med at oversætte bøger på dansk for børn, unge og voksne. I 2014 er der planer om at oversætte og udgive i alt 10 nye bøger. Gennemsigtighed og ansvarlighed. Stiftelsens grundlæggende principper, herunder i relation til instituttets regnskabssystem, er gennemsigtighed og at kunne redegøre sine finansielle transaktioner. Vi har i mange år været revisorer for Dansk Tyrkisk Islamisk Stiftelse, hvor vi har lavet deres regnskaber, revideret regnskaberne og udarbejdet blandt andet også regnskab for begravelseskab. Og Bornholm firma olarak Danmark og Tyrk Diyanet Vakfı'nın yıllık hesabını inceliyoruz, denetliyoruz ve raporluyoruz. Stiftelsens regnskabskontrol foretages regelmæssigt hvert år af en statsautoriseret revisor. I 2012 er stiftelsens alle indtægter og udgifter med dokumentation blevet overført til et online regnskabsprogram. Siden 2012 har stiftelsen ved siden af revisorerne udleveret brugernavn og password til samtlige bestyrelsesmedlemmer og tilsynsråd, så kontobevægelserne og dokumenterne kan kontrolleres. I de seneste 3 år er stiftelsens revisionsrapport blevet vurderet som fremragende, hvorefter stiftelsen er blevet en af de få lånetager på elitniveau. Man har opnået en besparelse på op til 35% i stiftelsens udgifter. Profesyonel muhasebe uzmanları tarafından yapılmasını ve şeffaf olarak ortaya konmasını biz önem veriyoruz. Danimarka'da böyle. Uddannelse og integrationsprojekt. Vores imamer har deltaget i en dags kurser i 2011 og 2012, hvor lektor fra Københavns Universitet deltog i 8 ugers arbejdsmøde for at få indsigt i emner som religiøsitet i Danmark, privatskoler for børn med anden etnisk baggrund og religiøs rådgivning på hospitaler. I 2013 deltog vores imamer i kurser for religiøs forkynder, arrangeret af Aarhus Universitet og ministeriet. Stiftelsens formand Ahmet Onay og Kåre Schelde Christiansen, generalsekretær for Folkekirke og Religionsmøde, mødes hver anden måned for at udveksle synspunkter. I 2012 tog imamerne og præsterne på udflugtstur i Holbæk. I 2013 og i 2014 blev der afholdt en endags arbejdsmøde for imamer og præster. Imamernes og præsternes arbejdsmøde vil fremover blive afholdt hvert år. Imamerne bliver opfordret til at indgå i dialog og samarbejde med de lokale præster. Med hensyn til et lovforslag præsenterer et retsråd stiftelsens holdninger til de rette ministerier. Aktiv og direkte deltagelse i kristen-muslimisk samtaleforum og dets bestyrelse. At støtte danske unge, som har afsluttet en gymnasial uddannelse til at tage 5-årig international teologisk uddannelse i Tyrkiet. I øjeblikket er der 11 studerende, som fortsætter med denne uddannelse. De første elever bliver færdige med uddannelsen i 2014. Uluslararası ilahiyat projemizi anmadan geçersen vefasızlık olur. Türkiye'nin yine dünyaya örnek bir projesi. Şu anda 700 civarında uluslararası ilahiyat fakültesinde okuyan gençlerimiz var. Bu gençler gerçekten bizim gurur tablomuz. Sadece millet varlığımızın değil, sadece akrabaların değil, sadece aynı inancı paylaştığımız insanların değil, Ademoğlu'nun tamamının hizmetinde. Dansk Tyrkisk Islamisk Stiftelses hjemmeside. I 2014 er stiftelsens hjemmeside på dansk og tyrkisk. På hjemmesiden kan man finde oplysninger om stiftelsen, moskéerne, foreningerne, aktiviteter, events, aktuelle nyheder og meddelelser. Daglig opfølgning af dansk presse, dansk og tyrkisk oversættelse af nyheder om islam, muslimer og religiøsitet.
anskaffelse af Koranen på dansk og religiøse publikationer, Begravelsesfondens online-tjenester. I 2011 fandt 7 tyrkiske religiøse hovedorganisationer sammen og oprettede en komité under navnet Fejring af profet Muhammeds hellige fødsel i Danmark. I 2012 blev der lavet et program, hvor ca. 10.000 mennesker deltog i arrangementet. Komiteen mødes hver anden måned for at drøfte dagsordenen. Danimarka'dan ilk daveti aldığımda arkadaşıma dedim ki Danimarka'da bulunan bütün kardeşlerimiz hangi gruptan, hangi fırkadan, hangi dernekten, hangi sivil toplum örgütünden olursa olsun eğer hepsinin yüreği peygamber sevgisi etrafında birleşecekse ben koşa koşa gelirim dedim. Kim demiş ki Danimarka artık bundan böyle sadece karikatürlerle anılacak? Buradan Danimarkalı yöneticilere, Danimarkalı bütün kardeşlerime sesleniyorum. Avrupa'da, Batı'da zaman zaman öfkesini ve nefretini ifade etmek için herhangi bir ırkçının ve ayrılıkçının herhangi bir caminin kapısına domuz kafası bıraktığında hepimiz nasıl rahatsız oluyorsak, İslam dünyasının herhangi bir yerinde kendini bilmez herhangi bir Müslüman, herhangi bir kilisenin taşına dokunduğunda, toprağına dokunduğunda aynı rahatsızlığı hissetmek bizim inancımızın gereği. Bir çatışma kültürünü besleyenler var. Bir çatışma dilini kuranlar var. Bir nefret tohumu ekenler var. Çatışma diline karşı İslam'ın barış dilini kullanacağız. Israrla. Çatışma kültürüne karşı İslam'ın barış kültürünü, bütün ilahi dinlerin insanlığa getirdiği barış kültürünü öne çıkaracağız. Ve nefrete karşı da asla nefretle karşılık vermeyeceğiz. Israrla nefrete karşı muhabbet, muhabbet, muhabbet diyeceğiz.